Sammen og velkommen til den her video. I dag så sidder jeg med en server, som der ikke har blevet set så meget før. Det er nemlig Creepy Burns OB Bussen. Det er navnet dog. Men ja, serveren åbnede lige i går kl. 20.30, og jeg livestreamede i går. Det var fedt. Som I kan se så ude i siden, så har jeg 703.000. Altså det er 703.000. Så jeg er i H, så når man kommer ind her, så står der en information. Rank up fra rank up til næste mine. En charme for at enchante dine ting, du har i din hånd. Og det prøver man lige her at se. Og så er der her. Dit valgte item. Der står der pickaxe enchante, sword enchante, helmet enchante, boots enchante. Lad os lige prøve at se, hvad en pickaxe. Problemet er så, at de er bare vanvittigt dyre. Ja. Men så kan man lade shop. Og jeg elsker det her system her med Flash Shop, fordi det er mega nice. Men jeg har altså blogs, og jeg ser, hvor mange blogs der er mine. Og jeg har rimelig, eller minet 27.000 blogs, tror jeg der. Så kan man slash Vaps, og se, hvad for Vaps der er. Og så... så skal jeg bare se, hvad OB-bøden handler om, og så kan man slash AH. Det er noget aktion her. Og der kan I se, der har jeg sat en spade til salg, som man kalder det. Men ja, og så kan man blot, og man kan PV, og man kan vote, og man kan slash buy. Ja. Men så, hvis du så, eller her er så en elite, eller en vote grade, og man så størst chance for at vinde ja, nogle ting her. Og det er mega lækkert. Jeg elsker sådan noget casino her. Og så hvis du klarer den her kur her, så kan du få en gratis vote key, og det kan du få hver 24 timer, tror jeg. Og jeg har taget den, men vi kan lige gå op og vise den her. Men så ja, som sagt, jeg elsker OP Bussen og sådan noget. Jeg synes, det er rigtig rigtig fedt. Så yes. Nej, for helvede, man. Fail er sidste jeg har. Ja, men ja, 1.100 gange tak for de 103 subs, jeg har. Kan vi ramme 200 inden næste år? Jeg ved godt, det er ret vildt, men og kan vi like, eller kan vi ramme sige nice på den her video. Det var mega fedt. Så yes. Sådan her. Så det må man få en gratis sort key. Så det er mega nice. Men ja, lad os lige prøve at gå til en. Der er så den her mine her, den er ret standard, så den er for en OB person til at starte med. Så kan man sige så, hvad der det er, hvad for nogle forskellige ting, der er i her. Men lad os lige bare gå til H, som jeg er i. Der kan vi lige bare mine lidt her. Se, hvor mange penge vi får ud af det. Jeg hørte, man skulle få rimelig godt ud for Glowstone. Men det er bare ret noget, end jeg kan springe i min Big Axe. Så vil det nemlig gå ret hurtigere. Jeg elsker også deres sælgesystem, altså hvor man kan sælge ens ting. Så yes. Men ja. Sådan. Lad os lige prøve at se, om der er andre varps der er. Så er der noget, der ja, så man kan teleport til spawn, og man kan teleport til PvP. Og gratis lille key, hvis det vil have. Nej, nej for helvede, man. Det var min bedste pickaxe.
fucking god, man. Det er ret noget, der er. Get to start. Men lad os lige over tegne. Fuck. Jeg skal fandme knock mig igen, man. Oh, hvor er jeg irriteret, det er, man. Fucking nope. Jamen, så er der noget Border of Flame, altså man kan se, hvem der har mig en flæst. Ingen der er flæst, der er noget. Det er også nice. Lad os prøve at se. Så er der blot, og så kan man skrive slags B om. Ja, så kan man lave en job. I må gerne komme over og bruge den her job, den er ret ufin. Men det her der var bare lige en kort lille rundvisning. Jeg vil nok komme til at lave en episode af en far, så yes. Husk at smide like i den her video, og subscribe og tryk på klokken. Så yes, vi ses.